Altså, og hvis man vil i dag, har vi også fået, og vi skal lave sådan en prank-agtig på folk. Vi har sådan nogle her penge, og det er bare nogle falske nogen. Vi har printet. Ja. Vi har bare lagt en 50, og så lige taget nogle stykker fra printeren. Men ja, så har vi tænkt os at banke på en der. Og så banker vi på, og så ligger penge og så banker vi på, så løber vi, og så tager vi sådan en skjul, eller vi løber, så gemmer vi os et sted, og så filmer vi deres reaktion på den der pengeseddel. Så ja, undskyld. Det er lidt lang tid siden, at vi har lavet sådan en YouTube-video, men det er jo fordi, at vi har ikke lavet sådan sammen. Nej, vi har ikke kunne finde på noget, og vi er ikke rigtig. Og jeg skal bare lige sige, at vi har printet 10 af dem her. Så der er 500, så der er lige nogle stykker, vi kan lægge. Jeg tror, at kun vi lægger sådan 3 eller sådan et smut for langt. Så vi lægger kun 1. Nej, 3. Hvis det bliver lidt for kedeligt, så får man ikke så mange reaktioner. Så lægger vi 2, fordi så får vi noget. Nå, en ved hver, og så gør vi det 3 gange. Okay, så vi filmer, når vi har fundet et hus, der ser godt ud. Sådan, vi skal også ned i så de ikke kan se os. Så Jesse finder et hus, der ser godt ud, og så skal vi se. Oh my god. Ja, holy shit. Nej. Men jeg kunne ikke høre, når han gik ud. Nej, det var ordentligt ulækkert. Og den video kommer op på YouTube. Ja. Hold nu kæft. Ikke den, fordi der er sådan hegn også. Og jeg kan love jer for, at det er ulækkert at gøre. Ja. Og jeg kan også love jer for, at jeg har så mange fucking videoer. Men enten er de for lange, eller så har jeg prøvet at lægge dem op, men så er de failet, så jeg ikke rigtig har de videoer længere. Men jeg har a lot of videoer. Holy shit. Hvor lang tid er det nu? 1 minut og 35 sekunder. Okay, holy shit. Nå, vi finder et nyt hus, og vi gør det 3 gange det her, så yes. Okay, sådan der. Så Magnus han går overbanker på det der hus. Okay, Magnus, jeg løber stadig om bag hækken, okay? Og ja, jeg filmer ikke så meget ved huset, fordi det er privat steder. Så Magnus lagt den. Okay, mig og Magnus har løbet. Prøv at zoome ind. Det er den der hvide dør lige derovre. Så shit. Jeg slår mit knæ. Ja. Okay.
Så er der nogen, der åbner døren. Der er ikke engang nogen bil hjemme, så jeg tror faktisk ikke. Og vi er dumme. Så skal du over hente den igen. Og det kan være, det holder i. Jeg ved det ikke. Jeg vil lige gå over og kigge. Øjstein har ikke nogen bil. Ja, okay. Jo, der er en bil der. Derovre. Men de åbner sgu ikke. Okay, vi vender bare tilbage igen lige om lidt. Okay, vi skal lige skynde os pænt meget. Fordi at, med at finde et hus, det bliver altså kun 2 hus. Desværre, men det tænker jeg er fint. Fordi Rasmus han skal være hjemme om 10 minutter. Okay, vi tager et hus. Det er bare, her der er der ikke sandt mange vinduer. Jeg ved ikke. Fint, vi tager det hus. Vi gør, hvad du har lyst til. Hvad skal vi tage? Det der. Okay. Jeg finder nu. Okay, Magnus han går over igen, fordi det andet hus der, de åbner ikke op, så det er sådan. Magnus han løber også over. Nej, læg den med den rigtige side op. Kan du den ikke med den rigtige side op? Kom det her. Magnus, det er ikke noget. Okay, holy shit, mand. Okay, hun kom bare sådan løbende efter os. Ja. Og så lige sådan opgav bare med at løbe, fordi altså, hun havde, hun havde alligevel set det. Hun havde set det, men ja, vi filmede det så ikke, at hun kom. Fordi, Og så var vi filmet på sådan en historie. Jeg tror godt, I hørte. Dumme nogen, sådan der gik, og ja, så det lige taget med at tro det, og der, hold kæft, det er video. Ja, altså. Vi runder videoen af nu, og det ses vi i næste video, og subscribe, og skriv, hvad vi skal lave i næste video, og like vores videoer. Ja, så vi ses. Okay, vi har simpelthen haft lidt mere tid til at kunne finde et hus mere. Det gik, ja, som I hørte sidst, så gik det pænt galt, at hun kom. Det er simpelthen Rasmus, der skal gå op og sidde her sådan lidt og filme. Som om, jeg turde ikke. Okay, jeg har tænkt os at afslutte videoen nu. Fordi at sidste gang vi sagde, at vi ville afslutte den, der havde vi tid mere, så yes. Nu afslutter vi den rigtigt, og så tak fordi I så med, og husk ikke at glemme at like og subscribe og trykke på klokken. Så yes. At vi ikke vi ikke filmede hans reaktion, men det er fordi at det er overdrevet nøjeren, hvis nu man bliver opdaget eller sådan noget. Ja, og kameraet blev allerede opdaget en gang. Ja. Så det var sådan. Og nu får man bare ekstra nøjeren på. Ja. Og det er bare sådan, altså hold kæft, man. Og så, altså man får bare sådan, Altså, det var det rimelig nøjeren. Ja. Nå, men vi har tænkt os at afslutte videoen. Og så der er lige noget på linsen her. Okay, det blev værre. Det var bare lige sådan her. Den er helt fucked. Den blev bare duet. Fordi det var varmt. Okay, undskyld fordi, Ja, nå. Jeg tænkte at afslutte videoen. Vi ses!
Peace.